smiler en lille smule der. Et af de første billeder, jeg havde i hovedet, var faktisk pigen i, der går rundt i sneen efter bilulykken. Vi er lige i gang med at lave de sidste optagelser til trafikulykken, og det er så udendørsbillederne fra skoven. Jamen igen, vi havde et stort ønske om, at sneen skulle dale i slutningen af den scene. Vi er lige ved at gøre klar til noget skumsne inde i skoven. Og så har vi jo så den udfordring, at der ikke er sne nok, eller der faktisk ikke er noget sne. Det sneede rigtig meget op til, og det sneede også rigtig meget ugerne efter. Men lige der, der sneede det ikke. Vi har været i gang med at sprede en hel masse praktisk sne, som vi så skal forlænge i computeren bagefter, så vi får dækket hele billedet med sne. Da vi her den anden dag var på set og optage ind i bilerne, som drejede rundt, der optog vi det på grønt, og i dag skal vi lave de baggrunde, som skal være i stedet for den grønne baggrund. Det endte med, at vi fik skåret en Volvo i to dele og sat op på et grillspyd, så den kunne dreje rundt med spillerne indeni. Det, der ville, var nøglen for os, det var at opleve det med Lasse, opleve det med drengen. Lad os prøve at se den her scene, som han ville opleve. Så jeg det mere tænkte som en poetisk, uhyggelig ulykke, end en fuldstændig vanvittig vild ulykke.